i sikkerhed her? Er du helt sikker? Min mor har altid fortalt mig, at man er under broerne, som er i sikkerhed for liv. Okay, jeg tror på det. Mette, du bestiller. I morgen. Ja, du. Mette, du bestiller. Jeg er klar til en tur. Det var her, det skete. Jeg var sikker på, at så længe vi var under bordet, så var vi i sikkerhed. Bare rolig, bare rolig. Der skal ikke noget. Vi er i sikkerhed hernede. Albert! Hun elskede den hund. Hvad med Albert? Han er ikke det værd. Vi kan ikke efterlade ham. Det er for farligt at løbe ud. Du bliver ramt af en lyn. Jamen. Hej Albert, kom tilbage. Hvorfor skulle jeg også den der hund med? Jeg bliver nødt til at finde ham. Bliv her, jeg løber ud efter ham. Jeg lover at komme tilbage. Hold nu op, han er bare en hund. Der er alligevel ikke mere sikkerhed derude. Kom tilbage! Nu tror jeg ikke længere, at der var sikkert under bordet. Nu ved jeg det.